Måden man laver det her innovative undervisningsløb, det er, at I skal tage udgangspunkt i KI-modellen. Det vil sige, at I skal både tænke kreativt, innovativt, og I skal udføre det til sidst i et entreprenant rum. Og det skal I gøre ved at lave et undervisningsforløb. Divergent, det handler om, hvilke tankeformer man har, hvordan man tænker inden for det rum. Og de divergente tankeformer, det er opdagende, spørgende, spontanitet og sådan nogle ting. Og så går man fra de tankeformer i det kreative rum, når man så går i det innovative rum, så går man over til nogle konvergente tankeformer, som er mere logisk sammenhængende. Hvad kan egentlig lade sig gøre? Det handler meget om værditilskrivelsen. Hvad for en værdi har det for os, men det skal også have en værdi for andre. Altså de elever, som vi skal ud og undervise. Så konvergent var sådan lidt mere logisk. Logisk. Man skal ind til benet og siger, hvordan kan vi få det her til at hænge sammen. Ellers så står det også meget udførligt skrevet i den der Krohmann-artikel, hvis man gerne vil have nogle flere... Det var bare for lige at få nogle ord på en. Ja. Men det er også omkring det divergente og det konvergente. Man kan forestille sig, at man har sådan en linje. Og når man så er i det kreative rum, så er man på den øverste. Og så får man måske en idé, og så kan den sprede sig ned til flere idéer og blive konvergent, men så ser man på, hvad for nogle, så hopper ned under linjen. Hvad for nogle idéer er rent faktisk mulige, hvad kan lade sig gøre. Så kan det være, at man skærer den ene idé fra. Men for at den anden idé så kan lykkes, så skal man op i det kreative rum igen, for ligesom at udvide idéen og bygge videre på det. Så man hopper ligesom sådan tilbage på de to altså niveauer. imellem lagene Ja, det kan man godt sige. flere gange, for at man kommer frem til en idé, som kan blive... Men først så vil vi faktisk rigtig gerne høre lidt om de forløb, I har lavet, hvad I fik ud af det, og hvordan I tænker sådan, hvordan I tænker jeres koncept, det blev til sidst. Så hvis vi starter heroppe hos Lærerhus 1'erne, så vil vi gerne høre om jeres koncept. Altså vores undervisningsforløb? Ja. Jamen vi har valgt at gøre det idræt. I boldspil, at man skal opfinde sit eget boldspil. Det er faktisk noget, vi alle selv har arbejdet med i idræt i år også. Så vi sat det til 9. klasse, hvor de må være mindst 3, maks. 5 i gruppen, og de skal opfinde et boldspil, hvor de får en genstand af os, som der skal være afgørende for spillet, eller så må de selv bestemme, om de skal have redskaber og alt muligt andet på banen også. Det må de selv bestemme, der er én genstand, som der skal være afgørende. Og så får de også... Hvad? Og den genstand skal være sådan et eller andet, der udfordrer dem lidt. Ja. Altså, det skal f.eks. være en bamse, der skal indgå i et boldspil, eller et eller andet. Og så får de også et tema eller et formål med boldspillet. Det kan fx være, at der skal være fokus på taktik, eller på styrke, eller samarbejde, eller differentiering, f.eks. dreng-pige i boldspillet, eller teknik. Så skulle de prøve spillet af, hvor de har nogle time-out i spillet, hvor de skal justere ud fra spilhjulet, som de i nogle tidligere undervisninger har arbejdet med. Og så skal de fortsætte med de nye justeringer i spillet, og så skal de til sidst, efter udførelsen af spillet, så skal de lave et skriftligt produkt, hvor de evaluerer, hvordan det her spil gik, og hvad nogle forskellige redskaber og materialer, og de er brugt til det, sådan, så man egentlig bare kan gå ind og sige, her har vi et nyt boldspil, jeg prøver lige af. Giver det mening? Det giver... Ja. Ja, tak. Jeg kan ikke huske.